organisationskommandant på Oksbøl Kaserne. Efter en periode med coronapandemi kom vi sidste år i gang igen. Et år arrangement måtte dog udskydes fra den meget tørre periode i juni til i dag, hvor aktiviteten kan gennemføres under mere sikre rammer. Ja. Men vi er tilbage i år for 14. gang. Åbenhed er hærens udstillingsvindue, hvor her har mulighed for at demonstrere nogle af de våben og køretøjskapaciteter, som hæren råder over. Men åbenhed er også dagen, hvor de mange frivillige museale foreninger har mulighed for at få luftet de gamle våbensystemer og køretøjer, som de bruger i tusindvis af timer på at holde i drift. Der er tale om materiel, som ikke længere er i aktiv tjeneste, men som de frivillige med stor og fortjent stolthed viser frem for offentligheden. Og her i det helt rette element, frem for museumshaller, hvor materiellet normalt er opbevaret og udstillet. Oksbøl Kaserne og Oksbøl Skyde- og Øvelsesterræn, som vi befinder os i, er helt afgørende for hærens virksomhed. Området er desuden, uden sammenligning, Danmarks største øvelses- og skydeområde, og det eneste område i landet, hvor man kan køre og skyde med samtlige af hærens køretøjer og våbensystemer. Området er jo derfor også flittigt anvendt. Der er således aktiviteter her i mere end 260 dage om året, lige fra øvelsesaktivitet til egentlig skarpskyt. Nogle gange også med skibe, der beliggende i Vesterhavet, skyder med kanoner ind mod terrænet, og fly, der kaster bomber i terrænet. Det er klart, at sådanne aktiviteter støjer og larmer, og kan være til gene for naboer og turister. At tage hensyn, ligesom vi håber, området åbent for publikum i videst mulig omfang. Omvendt er det også vigtigt at forstå, at rådigheden over området er en absolut nødvendighed i vores daglige uddannelse og træning af hærens enheder. Således at de, om nødvendigt, kan kæmpe og vinde på slagmarken. Om et øjeblik starter den mere dynamiske og støjende del af dagens program. Jeg håber, I vil nyde demonstrationen og besøge de mange udstillede materiel- og våbensystemer, nye som gamle. Inden jeg giver ord til vores speaker, kaptajn Jan Holst Kang og Rudder Ellering, som på dansk, tysk og engelsk vil speake de efterfølgende demonstrationer, vil jeg lige byde velkommen til de mange udenlandske gæster. Good afternoon. Første kampvogn, vi skal se, er den, der allerede holder derude tættest på jer. Det er vores Centurion kampvogn, der er bevæbnet med en 105 mm hovedkanon og et 7,62 mm tårngevær. Wir fangen an mit einer Präsentation eines Centurion-Kampfpanzers, der bewaffnet ist mit einer 105 mm Tupor-Kanone und einem 7,62 mm Maschinengewehr. We will going to start with a Centurion main battle tank is going to fire the 105 mm main gun. It's also armed with a 7.62 mm machine gun. Så skyder den. Hva? Den giver ordentligt brav. Så er vi i gang, og det var jo en 70-årig gammel kampvogn, der lige viste, at den kan give. Det næste, vi kører videre med, er vores Leopard 1A5. Den er kendt fra at have været med under for eksempel Operation Bøgebank nede på Balkan tilbage i 90'erne. Den er ligeledes bevæbnet med en 105 mm kanon og har et tårngevær, der også er en 7,62 mm. Als nächstes sehen wir den Leopard 1A5DK, ebenfalls bewaffnet mit einer 105 mm Hauptkanone und 7,62 mm Maschinengewehr. Next we will see the Leopard 1A5DK, also armed with a 105 mm main gun and 7.62 mm machine gun.
Thank you.
jetzt oben. Das war also erstmal die Präsentation der einzelnen Waffensysteme. Und jetzt sehen Sie wieder den Leopard 1 auf 5. Ved nu helt sikkert, hvor vi har været, og vil derfor om kort tid gennemføre et massivt angreb. Derfor vil vi også tilføre yderligere forstærkninger, som vi vil se, når at, vores resterende kampvogne... Vi har Leoparden til, så forstærker hun på toppen. The enemy is using artillery fire and has now knowledge of our point where we are, and now we have called reinforcements. You will see four Leopard 1s coming. Thank you. Vi har overtaget hele terrænet over. Jeg tror, hvis landsmænden havde bestilt den der. Så vi laver fremrykning i Fredericia i stedet. Vi kører derfra til Torsø. Den der pakningsløsning. Der vi havde to uniformer ud. Samlet ildoverfald for at skubbe fjenden væk igen og ud, hvor de kommer. Der fremgående nu til rykkeslag. Ein einziges Fahrzeug ist übrig geblieben. Und das werden wir jetzt mit einem gemeinsamen Schlag. Ich freue mich jetzt bei Freude. Ja, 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 ja. Ja, det er værre, men... Ja, det er faktisk...